alle sammen, og velkommen til. I dag, der skal I høre om et tidligere arbejde, jeg havde. Eller man kan egentlig ikke kalde det, jeg havde, fordi jeg var der en dag, så havde jeg fået nok. Og jeg sagde op på en ikke så god måde, så jeg tror ikke rigtig, jeg er velkommen igen, hvis jeg lige pludselig står og mangler et arbejde. Men det var det, der skete, så I får historien nu. Og så alligevel ikke helt. Fordi vi skal selvfølgelig lige sige hej til dagens fan, som i dag er Oline. Oline er en af mine følgere inde på Instagram, som har givet mig så meget kærlighed og simpelthen har været så sød og dejlig derinde. Så Oline, kæmpe kys til dig. Kunne du tænke dig at være den næste dagens fan i min næste video, så husk at følge mig inde på Instagram. Og lad os så se og komme i gang. Det her, det er helt tilbage fra da jeg boede hjemme, så det her, det var før jeg arbejdede i cirkus. Jeg ville rigtig gerne have et arbejde, hvor jeg kunne komme ud og tjene lidt penge for mig selv. Hvilket jeg tror rigtig mange unge gerne vil have, fordi det er bare fedt at kunne tjene sine egne penge, og så kan bruge dem på, hvad man har lyst til. Især når man stadig bor hjemme, fordi mange unge, tror jeg, betaler ikke for husleje, betaler ikke for vand og strøm og sådan noget. Det står ens forældre ligesom for. Så det der med at få nogle penge ind på kontoen, man bare kan sige, okay, enten så sparer jeg op til et eller andet, og ellers så kan jeg gå ud og bruge dem nu, eller købe noget til min søster eller mine forældre, eller kæreste, eller hvad man nu vil. Det var bare super lækkert. Så det ville jeg selvfølgelig også gerne, så jeg havde søgt en masse arbejde, som i en masse arbejde. Og jeg var sådan set ligeglad med, hvad det var. Jeg skulle bare ud og lave noget, jeg skulle ud og tjene nogle penge, jeg skulle ud og have noget erfaring. Jeg søgte alt, jeg kunne. En dag så får jeg så et opkald fra McDonald's i Roskilde. Og de sagde, vi har travlt i øjeblikket, vi kunne rigtig godt bruge noget hjælp. Det lyder til, at du kan nogle ting, og at du er god til stress og alt sådan noget. Så kunne du tænke dig at komme ned og snakke med os? Og jeg var bare sådan, ja selvfølgelig, hvornår i næste uge, hvornår må jeg komme ned til jer? Hvor hun så siger, jamen jeg har faktisk lidt ekstra tid her om en time, så kan du være der. Og jeg blev bare mega glad og tænkte, ja selvfølgelig, jeg kommer med det samme. Så jeg ringede til min far, og så siger, jeg har måske fået et arbejde, jeg skal til jobsamtale nu. Jeg tager cyklen, og så kører jeg ned til McDonald's. Og her laver jeg så den første fejl. Fordi jeg tager så op til McDonald's, går op til kassen og siger, hej, jeg skal snakke med hende her, jeg skal til jobsamtale. Og så kigger hun meget mærkeligt på mig og siger, vi har ikke nogen jobsamtale i dag. Og så tænker jeg lidt, er der nogen, der har lavet telefonfis med mig eller noget? Sådan, jeg skulle snakke med hende her. Jeg er næsten lige blevet ringet op og sagt, at jeg skulle komme herned. Hun spørger så lidt rundt inde i køkkenet. Er der nogen, der ved noget? Er der nogen, der ved bla bla bla? Så kommer hun tilbage, og så siger hun, er du sikker på, at det ikke er nede på den anden McDonald's? Og jo, det var det. For i Roskilde, der er der to McDonald's. Ikke super langt væk fra hinanden, men jeg var så taget op til den forkerte. Første fejl. Hun er så rigtig sød, hende her, og siger, skal jeg ikke lige ringe til dem og sige, at du er på vej? Fordi jeg var jo mødt til mødetiden op på stem. Og lige pludselig, så skulle jeg altså lige køre, det ved jeg ikke, 6 km længere ned ad vejen. Så jo, det må du meget gerne. Så hun ringede til dem, og så siger, hey, vi står med Cindy her, hun skulle til noget jobsamtale. Hun har taget fejl af adresserne, hun kører nu, så hun er hos jer lige om lidt. Det blev jeg selvfølgelig lidt flov over, men igen, jeg tog fejl. Jeg sprang på cyklen, og så kørte jeg ned til den anden. Jeg kommer så ned til den rigtige McDonald's, og hende jeg snakker med, hun er også bare altså super, super sød, super kærlig menneske. Og Nam kom ind og satte dig, og vi sad ind på hendes kontor, og hun fortalte ligesom om, at det her, det er det, vi gør, og i starten med nyen, så skal de ligesom lære lageret at kende, og lære, hvordan man gør rent, så de typiske, hvad kan man sige, opgaver, det bliver at tørre bruger af, og sådan noget til at starte med, og så skal du selvfølgelig lære at lave burger, og alt det her stå ved kassen. You name it. Det, der laves på McDonald's. Jeg var glad, jeg var super klar, så var jeg bare sådan, jeg vil rigtig gerne det her. Det lyder hyggeligt, det lyder som om, de hygger sig ude i køkkenet, så de har et godt team. Det vil jeg rigtig gerne det her. Hun viser mig så lige kort rundt og siger, ved du hvad, du virker til at være rigtig god, men vi skal selvfølgelig lige tygge på det, så vi vender tilbage til dig om ikke så længe. Og med ikke så længe, så tænkte jeg, okay, et par dage, maks en uge. Jeg springer på cyklen, kører hjem, ringer til min far og siger, at jeg har været til jobsamtale, det gik rigtig godt, de virkede rigtig søde, det virkede til, at de godt kunne lide mig. I det, jeg lægger på med min far, så ringer de fra McDonald's. Og først så tænkte jeg, okay, det gik rimelig hurtigt, så det er måske fordi, at de har tænkt, at en anden er bedre. Så jeg havde ligesom forberedt dem på, okay, de siger, at det ikke er noget for dig. Men jeg tager så telefonen,
Og hun siger, ved du hvad, vi vil rigtig gerne have dig herned, så hurtigt som muligt. Har du mulighed for at komme ned og hente dit tøj nu? Og jeg var super, super glad, og bare sådan, ja selvfølgelig. Men så skal jeg cykle hele vejen derned igen. Nu kan jeg ikke huske, hvor langt det var, men jeg tror måske, det har taget en halv time at køre derned. Men igen, de ville godt have mig. Og jeg var godt nok lige kommet ind ad døren. Jeg var først cyklet op til den ene McDonald's, så cyklet ned til den anden, så cyklet hjem, og så ville de godt have, at jeg kom tilbage. Og så selvfølgelig så skulle hjem igen. Men det var fint, jeg havde fået arbejde, jeg var super, super glad, og jeg cyklede derned. Og de var bare sådan, jamen ved du hvad, vi behøver ikke vente, her der er dit tøj. Hvad siger du til at starte den og den dag? Og jeg tror, det var måske 2 dage efter eller sådan noget. Det var rimelig hurtigt. Og igen var jeg bare sådan, fedt, jamen, det vil jeg enormt gerne. I siger bare til, giv mig et schema, giv mig hvilke timer I gerne vil have. Jeg kommer. Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Jeg har fået arbejde. Yay! Jeg møder så ind den her dag, og hende, den søde, hun var der også den dag, jeg skulle møde ind. Vi går så lige rundt, og hun siger, hej, det er Cindy, hun er ny, så I skal lige hjælpe hende i gang. Men hun er klar til at tage fat, og da hun står og siger det, så synes jeg ikke rigtigt, der sådan er nogen, der sådan lytter efter. De sådan lige, hej, og arbejder videre. Jeg ved godt, der var travlt, og det er også en del af historien. Det var, at jeg blev ansat lige da Roskilde Festival var i gang. Og Roskilde Festival plus McDonald's, det giver travlhed. Og rigtig mange mennesker. Så jeg er nok kommet ind på et af de travleste tidspunkter på året. Men igen, jeg var klar. Jeg tænkte, de virkede søde sidst jeg var her. Fortæl mig, hvad jeg skal. Lad mig komme i gang. Jeg vil gerne. Fortæl mig, hvad jeg skal. Lederen siger så til en af sine kollegaer, at hun ligesom skal sørge for ligesom at vise mig rundt og fortælle mig, hvad jeg skal. Og lige sætte mig i gang med at tørre borde af og fjerne skrald og sådan de der de simple opgaver. Og alt var fint, så hun viser mig ligesom, hvor at, tingene står henne, og hvis du skal bruge det her, så står det der, og så skal du gøre sådan her, og tørre bordet af der, og så skal du også gå udenfor og tjekke toiletterne, er der papir, er der rent, og det gjorde jeg det første stykke tid. Og med det første stykke tid, der mener jeg ikke de første dage, fordi igen, jeg var der kun en dag. Jeg får så også at vide af min leder, at når jeg engang skal have pause, så skal jeg ligesom tjekke mig selv ud, så de kan se, okay, hun har været på arbejde så længe, og hun har haft pause for det og det tidsrum. Men det var åbenbart meget vigtigt, og det er jo selvfølgelig også okay, men det var meget vigtigt, at tidspunktet det var lige. Altså enten så var det klokken 12, kvart over, halv, kvart i, eller klokken 1. Altså det var ikke sådan 5 minutter over. Altså enten så var det helt, eller så var det kvart over. Og fordi jeg er ny, så lytter jeg selvfølgelig til det. Så jeg skal til pause. De siger til mig, du har klaret det fint, tag du da bare lige en pause, og du kan gå ud og bestille noget mad, hvis du vil det, og det er super fint. Problemet er bare, at her der er klokken 10 minutter over et eller andet, tror jeg det var. Jeg kan ikke helt huske det, men det var ikke på det tidspunkt, jeg skulle klokke mig ud. Og jeg er ny, så jeg ved ikke rigtig, sådan, hvor jeg skal gå hen, så jeg stiller mig bare ved den der og kigger på klokken og venter på, at jeg kan tjekke mig ud. Så kommer en af kollegaerne over og siger, hvorfor tjekker du dig ikke ud? Og så siger jeg, jeg har fået at vide, at jeg skal vente til det her tidspunkt. Ej, men det var lige meget, jeg skulle bare klokke ud, fordi ellers skulle de jo betale mig for, at jeg havde stået 2 minutter og kigget på uret. Nå, okay, undskyld. Det vidste jeg ikke. Jeg havde bare fået at vide af lederen, at det var sådan, jeg skulle gøre. Men okay, hvis du siger det, og så kunne jeg ligesom også sige, om det er hende, der sagde, at jeg skulle gøre sådan og sådan. Så jeg tjekkede mig ud og gik ind og satte mig i pauserummet. De fortalte mig til jobsamtalen, at der ligesom var en madordning, så man kunne gå ud og bestille noget mad, og så blev det bare trukket for ens løn. Og det tænkte jeg, det var super fint. Så jeg går ud igennem køkkenet, stiller mig foran kassen og bestiller noget mad. Og ham, der står i kassen, kigger på mig og siger, hvorfor går du ikke ind og laver det? Hej, jeg er ny. Jeg ved ikke, hvordan jeg laver en burger. Så jeg vil godt have, at I laver den. Må man godt bare selv gå ind og lave? Men okay, men det har jeg altså ikke lært endnu, så jeg vil godt bestille det her til min pause. Og så var han lidt, ja okay, men så bare husk næste gang, sådan og sådan og sådan. Og var sådan lidt, altså I virkede så søde første gang, jeg var her, og nu, altså jeg ved godt, der er travlt, men man kan da godt tale pænt til folk. Så jeg bestiller min mad, jeg får min mad, går ind i pauserummet og sidder og spiser der. Efter pausen så er slut, så er det meningen, at jeg skal i gang med at lære de her burgere. Og her der tænkte jeg selvfølgelig, nå, bare rolig Cindy, de skal nok fortælle dig, hvad der skal i. Der står sikkert en lille manual med, hvis du skal lave den her burger, så skal der det her i. Hvis der er den her burger, så er det det her. Nej, nej. Det skal du huske i hovedet. Det var ligesom kun kampagneburger, eller sådan burger, de havde i kort tid, som de havde hængt op på væggen. Alt andet skulle man kunne huske selv.
Jeg blev så smidt i køkkenet med en, for at vide, nu skal du lave de her burger. Når ham op i toppen råber noget, så skal du råbe det her igen, fordi at det er vigtigt at kommunikere. Kommunikation, det er godt, så det kan jeg godt forstå. Men her, der snakkede de meget i koder. Det var ikke sådan, at ham op i toppen råbte, jeg skal bruge 3 hamburgere. Så var det en kode for hamburger, og så skulle jeg råbe igen noget andet, og så skulle han svare, for jeg vidste, om det var en almindelig hamburger, om det var en cheeseburger, om... Altså, det var ikke bare navnet på burgeren. Så der var mange ting, man skulle lære, og ham, jeg ligesom stod med, han var sådan, så tager du brødet der, og så skal du gøre det, og så skal du gøre det, og så skal du komme det her på, og kun det her, og ikke for meget, ikke for lidt, fordi kalorier og bla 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 bla. Og igen, ja, der var rigtig, rigtig travlt. Der var mennesker i hele restauranten. Men der blev ikke rigtig taget hensyn til, at man var ny. Hvilket gjorde, at jeg blev rigtig frustreret, fordi jeg vil rigtig gerne det her. Jeg har fået et arbejde, jeg vil rigtig gerne være god til det. Jeg vil godt være en folk, de tænker, wow, hun gør en indsats. Det følte jeg ikke, jeg kunne. Der var desværre ikke noget oplæring som sådan. Det var mere bare sådan, prøv, spørg, hvis du har brug for hjælp. Og når man er ny, så spørger man om alt. Du kan ikke bare stille dig op, og så når man grill der og nuggets der, og dit og der, der vil bare køre, fordi der er rigtig mange maskiner, der er rigtig mange... alarmer, du skal holde øje med. Når der skal salat i en burger, så må du kun komme et vis antal gram i. Altså det er nærmest, ja, per gram, man måler. Så tit så kom de over, der er for meget, der er for lidt. Og du bare sådan, nå, så pakkede de det og kørte det videre. Så jeg fik ikke lov til at prøve. Og det stod på i nogle timer, og jeg var helt smadret i hovedet. Og efter en lang dag, hvor jeg virkelig bare var frustreret over, at jeg ikke havde lavet noget, fordi jeg enten blev skubbet til side, eller fik at vide, at jeg skulle gå et andet sted hen. Igen, jeg ved godt, der var travlt, men jeg kan ikke blive lært op, hvis ikke I fortæller mig, hvad jeg skal gøre. Og igen, min leder, hun var super, super sød, og jeg ved slet ikke, om hun ved til den her dag, hvad der er sket, men de kollegaer, der var ude i køkkenet, de var selvfølgelig også stresset. Og jeg ved godt, at når man er stresset, så kan man godt finde på at snage og være sådan lidt, nej, jeg flytter, jeg skal nok gøre det, fordi vi skal det her mad ud af vinduet rigtig hurtigt. Men igen, jeg er ny. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. I skal fortælle mig, hvad jeg skal. I bliver nødt til at lære mig kombinationerne af burger. Hvad skal der i? Hvad skal der ikke i? Det er ikke noget, man bare sådan lige lærer. Nå, det har så stået på i nogle timer. Og altså, jeg tænker ikke så meget over det først. Det var mere bare sådan lidt, jeg prøvede, jeg skal nok gøre det. Det skal nok komme på et tidspunkt. Al begyndelse er svær. Jeg tjekker så ud, siger tak for i dag, kører hjem. Og i det, jeg kommer hjem, der falder jeg fuldstændig sammen. Det er som om, jeg har været vågen i 10 år i træk. Altså, jeg er virkelig komplet smadret. Jeg begynder at græde, så træt af jer. Min mor, hun ringer sådan, nå, hvordan var første dag på arbejde? Og det var et helvede. Jeg kunne slet ikke klare det. Der var ikke noget oplæring. Der var ikke noget, men om stille og roligt, vi skal nok hjælpe dig, bare tag det roligt. Det var bare sådan, ja, vi skal bruge det. Ej, flyt dig, jeg skal nok gøre det. Det er for meget, det er for lidt. Det var for voldsomt. Og det synes jeg ikke var i orden. Så heldigvis, kan man sige, der fik jeg en mail fra et andet arbejde, jeg har søgt ned i Næstved. Det var Bilderberg. Og de var sådan, vi vil godt have dig ind til samtale i morgen. Jeg skulle så godt nok på arbejde på McDonald's. Dagen efter. Men jeg ringede til dem og sagde, det vil jeg meget gerne. Jeg kommer til jobsamtale i morgen, og så må jeg finde ud af noget med McDonald's. Og her kommer så det listige trick, som måske ikke var så smart, men det var min måde at gøre det på. Jeg ringer så til min søde, hun var sød, min søde chef, og siger, jeg er faldet på min cykel. Jeg har fået hjernerystelse. Jeg kommer ikke i dag. Og når jeg sidder nu her, så kan jeg ikke fatte, at jeg har løjet over for hende, fordi igen, hun var super sød. Jeg kunne lige så godt have sagt, det var for meget for mig. Når der ikke er tid til oplæring, så har jeg ikke lyst til at starte. Det skal være på et ordentligt tidspunkt, hvor der ikke er stresset, og man ikke bliver snæret af, at der er tid til at vise mig, hvordan jeg skal gøre tingene. Men det gjorde jeg ikke. Jeg bildte hende ind, jeg havde fået hjernerystelse. Og samme dag beder jeg min far om at tage mit tøj, mit McDonald's-tøj, min uniform, køre ned til McDonald's, aflevere det til min chef og sige,
Cindy kommer desværre ikke mere. Jeg var for bange til selv at sige det. Igen, hvad har jeg været? Jeg har været, og jeg ved ikke, har jeg været 14-15 på det her tidspunkt, så jeg havde virkelig ikke nøjserne til at bare sige, ved I hvad, det var ikke noget for mig. I må hellere finde en anden. Men for at gøre en lang historie lidt kortere, så fik jeg jobbet i Bilderberg. Jeg kom aldrig tilbage til McDonald's, fordi det var jeg for flov til at gøre. Men jeg kom ned i Bilderberg i Næstved, og det var jeg super, super glad for, fordi der var en masse oplæring, inden vi kom i butikken. De var super søde. Det kørte bare. Så jeg elskede at være i Bilderberg. Men det var min historie om, hvordan jeg sagde mit arbejde op på en meget åndssvag måde. Men igen, jeg var ikke særlig gammel, så jeg turde ikke andet. Men tak fordi I så med, det sætter jeg rigtig stor pris på. Husk, I er fantastiske, I er dejlige, I er super, super søde alle sammen. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Hej.